Så er vi på vej ned, fordi at min mor hun kommer og henter os. Freja hun sover der, det skal jeg også. Jeg skal til fødselsdag i aften, så det bliver spændende. Nu skal vi bare lige vente på, at min mor hun kommer, og det burde køre lige om lidt. Nu er Freja og min mor lige ude og lege på legepladsen herude, og så vil jeg lige hoppe i bad, så jeg ikke lugter helt af gnuen, når jeg skal til fødselsdag. Så skal vi i bad? Nej. Bad. Så vi kom ind til byen. Min mor hun kørte os lige herind. Freja hun faldt i søvn på bagsædet imens, så vi skal bare hjem og sove nu. Og nu vil jeg komme op til fødselsdag. Kan jeg byde på noget af det her? Børnesang. Skal jeg tage den? Ja, den er god. Den der spil på min dunk. Skal betale min husleje. Nu skal vi smage en meget, meget fin øl. Wow. Det smager af mørkskolade. Så skal vi skifte til batteriet. Hvor skal du ind? Vej hjem. Og så klokken den er... Jeg tror ikke engang klokken var så meget, før jeg kom herned. Klokken er snart 2:30, mand. Jeg sidder og venter på en taxa. Så skal vi lige forbi Mac'en. Og så skal vi bare hjem og sove. Jeg er sådan meget lukket.